Hej, vi er i Roskilde, og dagens opgave er den her store bøg her. Den skal fældes. Grunden til, at den skal fældes, det er fordi, at den har den her samling her, som hedder indgroet bark. Og det vil sige, at den hænger faktisk ikke sammen, så den kan, lad os sige, der er stormvejr eller så videre, så kan den ryge til hver sin side. Og herover til højre, der har vi kundens hus. Så det er jo altså noget, man virkelig skal tage højde for. Og nu har vi så kigget den efter og vurderet, at den skal fældes. Og man kan se herover, Kåre, han er ved at skære op. Det er ham, der skal fælde træet i dag. Og det er en adgang, han har der. Den går helt op i toppen. Og der er en masse ting, vi skal passe på her. Fordi at man kunne godt fælde den fra jorden af, hvis det var ude i en skov. Men altså, vi har et hus herovre, og vi har noget kloak og alt muligt, så vi bliver nødt til at tage den ned i små kontrollerbare stykker. Og det gør man ved hjælp af klatring. Det vil vi så vise i videoen her. Vi nåede til at skal lægge stammen ned her, og der var endnu en ubehagelig overraskelse, der viste sig her. Så man kan se på den brune her. Det er nedbrudt ved. Det vil sige, at der er noget svamp og noget råd, der har spist alt det her. Og det er kun det her, det lys, der holder selve træet. Så år efter år, så vil det gå ud og nedbryde det. Og til sidst så vil det kun være en meget, meget tynd skal, der vil holde det her træ. Og så vil det vælte derhen, hvor vinden blæser og så videre. Man skal huske på, at det er forårsaget af det, vi kalder indgroet grenbarkspor. Altså det gør simpelthen, at tingene ikke hænger sammen derinde. Derfor har der ligget vand herinde i mange år, og det er så forårsaget rød, svamp og så videre, fordi de har lige pludselig fået en åben mulighed for at komme i gang derindefra. Så ser du den her streg på dit træ, streg, åbning, whatever, så få den tjekket, fordi det kan gå hen og blive dyrt.